Hej og velkommen tilbage til episode 14, tror jeg det er. Vi skal i hvert fald til at spille noget FA Cup nu mod selveste Crystal Palace. Nok en af de hårdeste kampe vi får lige foreløbig, medmindre vi selvfølgelig går videre. Det kommer selvfølgelig også an på hvad lodtrækningen siger jo. Shit, han er stor. Nej, jeg tror ikke han er stor, jeg tror bare det er meget der er lille, hvis jeg skal være helt ærlig. Ja, vi skal spille her på Ivy Lane mod Crystal Palace. Så lad os prøve at se, hvordan det ender med at gå. Altså, nu styrer jeg kun mig selv igen, så lad os da håbe for saten, at vi kan få nogle gang i noget målscore-ting. For det vil sgu da være fantastisk at vinde over Crystal Palace i FA Cup. I fakken, som nu engang hedder. The fack. Ej, det må man ikke sige, så bliver englænderne suge. Det er sgu da meget spændende, at den ene den hedder Faggen, den anden hedder Kokken af deres 2 FA og Capital One Cup. Så den ene er en bøs, og den anden er en penis. Fandme useriøst. Hvor en god takning det der. Vi skal ikke have flere røde kort nu, det har vi ikke råd til der, ikke i dag. Så. Ref! Hallo mand. Fede nu. Lortedommer. Dommeren er sur. Yellow. Grand handling. Hold nu op, vi har set den. Det er grimt, det er dumt, det er ligegyldigt. Altså, hvad fanden er det for en måde sted at ligge den, mand? Altså, der er ikke nogen, der ligger deromme bagved, for helvede din. Useless support in this game. Ref! Hallo, mand! Fede lortedommer! Skulle lige prøve at se, om jeg kunne løbe igennem det hele. Ah, satans. Det er fucking bæreste mand, det der, altså. Ej, for helvede, mand. Jeg skulle have skudt det tidligere. Jeg fik det i hvert fald noget drej plus 1, nice. Der er sådan en hel del drej plus 1. Langskud plus 1, nice. Langskud plus 1 mere. Masser af langskud også. Skudkraft plus 1, shit. Mere skudkraft plus 1. Mere skudkraft plus 1. Det var meget lort, jeg fik på der. Dejligt, nice. Kom nu, få nu lige styr på den lorte bold. Det er os, der skal vinde den kamp her, ikke dem. Så ned med ham. Nej. Tak. Ej, jeg prøver simpelthen ikke lige at kunne få den over i... Helt op i krogen, you know. Aggression, du ser ind. Shit, jeg blev sur nu. Det er mega aggressiv. Osted, du ser ind også, nice. Nye jubelscener, du ser ind. Ja, man. Osted, du ser ind mere, nice. Jeg har ikke energi til at bare fræse rundt på den måde der. Men jeg kunne godt tænke mig, at vi fik scoret. Bare et enkelt mål, altså. Fordi faren for, altså lige nu, at hvis de pludselig scorer et mål, jo. Ej! Jeg troede, jeg var meget tættere markeret. Jeg troede slet ikke, jeg ville få den her. Helvede homo lord. Så kom bedst ind, så kom så. Team going in front. Hurry up.
challenge and the ball broke free. He's in there with a header. Both teams fighting hard to get. Du har ikke en bolden. Indlæg plus 1, drej plus 1. Nice. Boldkontrol plus 1. Hej. Lang aflevering plus 1. Hej. Lang aflevering plus 1 mere. Hej. Lang aflevering plus 1 mere. Hej. Angrebsforsæng plus 1. Nice. Pokker det, mand. Det skal fejres. Nej, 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 nej. Kom nu, gå lige. Shit. Robinson er stoppet mål, nice. Shit. Campbell. Shit. Og der er stilling, der larmer på Facebook. På fjæsbogen. Kom nu, drenge. Få nu styr på det nøj. Kom nu lige, drenge. Kraftedeme, mand. Få nu styr på det pis. Hvad fanden sker der for vores manager? Han plejer at være så forbandet. Det vil sige, nu siger han alle mand frem lige pludselig. Jeg tror sgu, han er blevet syg eller noget. Selvfølgelig er det den ene spiller, der lige præcis løber derefter, det er jo klart. Ja, lidt irriteret, at jeg blev nødt til at bruge min energi på det her, men nogen bliver altså nødt til at gå med hjem og defende lidt. Så kom nu, drenge. Jeg er bange. Det er fuld tid. Jeg skulle være blevet hurtigere og bedre i isolationen også, så det er altid noget. Jeg gider ikke lave organiserede afslutninger. Jeg kan lige lade. Smidighed på scenen. Hej. Hej. Seriøst, hvordan kan den stadig stå der? Hvad fanden sker der, mand? Jeg ved ikke, det kan være den. Jeg tror, den har været fucket ud. Den giver mig alt muligt lige nu for at have vundet ligaen, ja. Jeg har ikke vundet ligaen, siden jeg var i Bayern. Det er næsten et halvt år siden, ja. Det kan være, den glemte at give mig dengang, og så den bare besluttede for, at nu skal jeg fandme have det. Nu skal jeg fandme bare have bonus ud over det hele, og så bliver den ren Messi, altså. Det er altså teknisk set noget strike om. Han er teknisk set center forward. Det er bare sådan, så får jeg bare det sidste på den, hvis det skal den måde. Okay, hvad fanden sker der? Jeg tror spillet bare besluttet for, nu skal jeg tilbage til Bayern, har den tænkt sig, så nu skal jeg bare have bonuser ud over det hele. Det er op på en lige nu, så det er altid noget. Jesus, han er blevet for hurtig. Kom nu. Få nu styr på den B-bold, så vi kan komme frem og angribe noget mere. Få så styr på det. Hallo. Hallo. Kom. Takle ham. De må ikke have lov til at skyde derfra. Hvor satan. Vi så, der skete med Burnley, altså. Få nu lige styr på den. Tak. Så skal du bare score. Tak for at lige hjælpe mig med en assist. Well, one team is very happy here, one team isn't. No shit, Sherlock. Din åndssvagt.
Jeg elsker Allan. Så, få nogle dage i stykker på ham. Jeg var også lov til at score et mål i den her kamp, altså. Nej, hvad var det, mand? Jesus. Jesus, nu har de haft sådan et par gode kamper, og nu går det bare helvede. Nu kan jeg ikke finde noget af noget. Om ikke andet, jeg fik aldrig fået minimum en assist, muligvis to. Det er altså noget. Hvorfor hoppede han ikke? Han gad ikke at hoppe! Åndssvage og retardo, John, altså. Åndssvage gorilla. Okay. Og stillingen larmer stadig på Facebook. Crouch sheet. Jeg ved, om det er den crouch, jeg tror, det er. Ja, og så skal du nok netop blåse bolden op på min plads, når jeg lige er løbet ned og taget den fra dem, ikke også, jo? Åndssvage retort. Jesus, kan jeg ikke se deres holdopstilling? Jeg vil se deres holdopstilling. Ja, det var Peter Crouch. Dømme ud fra det, de lige sagde, at de prøvede at bruge den ekstreme højde på Peter Crouch, så må det ligesom være the one and only. Hvad sker der, mand? Jeg kan bare ikke skyde i dag. Et booking. Et cool kort til Jeff Hendrick. It's a goal for Bayer Leverkusen. Hvad sker der, mand? Lortekamp, altså. Jeg kan da håbe på, at jeg fik to assist for den i hvert fald om igen. Det vil de jo gerne have, at jeg laver, åbenbart. Slut. 2-0. Det er sgu da meget godt. Lad os se. Mål 0 på. Slags forbi mål 1. Assist 1. Kun en assist, desværre. Oh well, fuck it. Det kunne da blive vandt. Det er det vigtigste. Ja, det kunne have været, jeg kunne have undladt at lave noget assist. Stadig 81. Lad os lige se, om den har besluttet for at give mig flere sjove ting lige for nylig. Tvivler, men man kan da være, at man er heldig. Nej. Åbenbart ikke. Det føler den ikke for. Åh, kalender, ikke kalender. Hvad? Så det, lad os se næste igen. CFA Cup vs. Crystal Palace. Men det bliver næste episode, så... så ja, vi cutter den her, så ja, vi ses næste gang.